Velkommen til 3D-landsholds podcast, sæson 4, episode 6. 7 får jeg at vide nu. Hold op, det kører bare. Vi får knaldt nogle afsnit afsted nu. Og det er jo fordi, vi sidder på hotellet i dårligt vejr. Det har vi snakket om i nogle af de andre afsnit. Men nu har jeg simpelthen fået besøg af hele landsholds samtlige kvindelige deltagere. Og ud af 14, så er I 4. Og det skal vi da lige have en snak om, hvorfor der ikke er mindst lige så mange kvinder, som der er mænd. Men til at starte med, så kunne vi lige tage sådan en præsentationsrunde fra den ene side til den anden om, hvem I er, hvad I skyder med, og vi kunne godt lige tænke os at høre lidt om, hvordan det er gået hernede. Jeg ved, Rikke, du har jo i et tidligere afsnit snakket lidt om det, men du må godt lige nævne det lidt igen. Jamen, jeg hedder Rikke. Jeg skyder for Københavns Bueskyttelaug. Det er 5. år, jeg er afsted, og jeg skal lidt tættere på mikrofonen, for jeg ved. Jamen, det gik ikke super godt i år. Jeg blev nummer 17, 7 point fra 16. pladsen, der er crowded til at gå videre. Så jeg er ærligt talt lidt skuffet. Hvis der nu havde været længere, så havde det været noget andet. Men jeg synes, jeg har skudt godt, og det har været dejligt. Jeg hedder Leila, og jeg har skudt siden 2017. Jeg skyder lige nu for BB3D. Ja, en virtuel klub for at have et sted at få lov til at skyde. Jeg skyder langbue, og lige nu ligger jeg nummer 10 i damerækken. Og så ligger jeg også nummer 4 i mix langbue sammen med Klæst. Jeg hedder Karin, og jeg skyder langbue. Jeg har været så heldig at komme med i år, klaret kottet, og har landet en 18. plads. Jeg kunne godt have tænkt mig at skyde bedre, men det har været sådan lidt et hårdt år. Så jeg har egentlig sådan set skudt rimeligt op til det niveau, som jeg har gjort hele foråret og sommeren. Så i bund og grund er jeg egentlig godt tilfreds, men jeg ville sgu gerne have været blandt de 16 bedste. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Men jeg er også god til at hæppe, så det bliver den rolle, jeg forhåbentlig kommer til at varetage her de næste par dage. Krydser fingre. Mm. Ja. Og jeg hedder Ellie. Jeg skyder traditionelt, ligesom Rikke. Jeg kom ind på en 12. plads, hvilket vil sige, at jeg har klaret kottet, og skal forhåbentlig søndag skyde elimination. Og i morgen er planen også, at jeg skal skyde mix med Sibrandt. Yes. Og hvis vi så skal prøve at tage lidt fat i det her med at være kvinde i bueskydning. Rikke, hvor mange kvinder går du og træner med i det daglige i din klub i København? Jamen, nogle stykker. Og vi er vel 3, og vi er sådan et sted mellem 6 og 8, der skyder om tirsdagen, når vi skyder 3D i København. Jeg træner også i Sorø, og der er vi normalt 2 ud af en 8-10 stykker, der er kvinder. Og Leila, der hvor du går og skyder, er der mange kvinder der? Nej, der er ingen. Men så planlægger vi indimellem at mødes rundt omkring på nogle andre baner og få skudt der. Ja. Men det er helt sikkert også noget, som der lige skal løftes lidt til en anden gang. Og skyde lidt mere sammen med andre kvinder. Ikke lige, nu snakker jeg ikke stævner, men træning generelt. Og Karin, der hvor du skyder, er der mange kvinder der? Nej. Medmindre man siger, at min mand, han hedder Palpin. Nej. Det bliver han glad for. Nej, jeg skyder rigtig meget sammen med Palle. Og det er egentlig okay med. Vi kender hinanden rigtig, rigtig godt. Og jeg tror også, at det gør noget for mig, at jeg går sammen med ham, fordi at han kan ligesom sige tingene til mig. Det er ikke sikkert, at jeg lytter. Samtidig lytter jeg faktisk bedre, når det er andre, der siger noget, men han kan i hvert fald sige tingene til mig. Jeg er okay med at gå sammen med Palle. Mm. Og Ellie, er der mange der, hvor du skyder? Nej, det er der ikke. Altså, der er nogle børn, der er kommet til her det sidste år, nogle yngre piger, og så er der et par ældre, men de er typisk ikke der, når jeg skyder. De træner nogle andre dage. Mm. Så der er ikke så mange kvinder. Så det opfølgende spørgsmål, det vil jo være, hvis vi så starter med Leila.
Hvorfor tror du, at der ikke er flere kvinder, der kommer og skyder bueskydning? Det er fordi, de ikke har opdaget sporten endnu. Ja, men det ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal sige til. Rikke, oplever du, at der er noget i sporten, der forhindrer kvinder i at skyde med bue? Overhovedet ikke. Nej, det ved jeg ikke, hvad det skulle være. Det er bare at komme ud af døren. Ja. Hvis man så kigger lidt på jeres udstyr, er der noget i, nu sidder I jo i lidt forskellige kategorier af buer, men er der noget i de buer, I skyder med, som er væsentligt anderledes end dem mændene skyder med, hvis vi så spørger dig, Karin? Jamen altså, ja, altså jeg har faktisk altid foretrukket langbuen. Altså jeg synes jo, at det er den rigtige bue. Altså jeg elsker at skyde langbue. Men når jeg er færdig med EM, så får den lige lov til at ligge lidt. Og så trænger jeg simpelthen lige til at bare prøve noget andet. Så jeg kaster mig over barbuen. Og der er meget mere pilleri. Og det ved jeg faktisk ikke, hvor vild jeg er med endnu. Men det må jeg jo se. Altså, og det tror jeg faktisk er det, der gør, at for eksempel Palle, han skyder med en barbue. Det er, at der er en masse, man kan skrue på. Og ja, nu må vi se. Ja. Men klart 100%. Jeg synes, langbuen er den mest spændende. Og jeg gik jo også rundt og trak bue, da jeg var barn. En pind med en snor ude i skoven. Altså, det synes jeg jo var fedt. Så da jeg først kom i gang, så kunne jeg ikke slippe det igen. Ellie, hvis man så siger, du er en af de få i din klub, hvad er det så, der tiltaler dig ved at gå til bueskydning? I forhold til, at det så, og der er ikke noget fællesskab med andre kvinder, men alligevel så kommer du, og hvad er det, der trækker dig? Hvad motiverer dig til at komme? Altså skydningen og også klubben, selvom det er mest mænd, så snakker jeg nemt med dem. Vi hygger os sammen, der er ikke så stor forskel. Jeg synes faktisk, det er sjældent, jeg mærker til, at jeg er ren kvinde, og jeg går sammen med en flok mænd. Altså. Men det er nok mest specifikt mig, der ikke mærker så meget til det. Men hvad er det, du synes, der er sjovt ved at skyde med bue? Hvorfor tager du afsted uge efter uge og aften efter aften for at komme ned og trække din streng og slippe nogle pile? Hvad giver det dig? Det giver mig noget fysisk styrke, det giver mig noget motion, og så er det også mentalt bare, du kan bare stå lidt i din egen verden og bare skyde for dig selv og slappe af, og har du brug for det, så kan du skyde med andre og hygge. Altså det er en meget versatile sport. Altså det kan jeg godt lide. Ja, og Karin, hvad er din motivation? Nu ved jeg, at du skyder sammen med din mand, men er det bare for at være sammen med ham, fordi ellers ser du ham aldrig? nej, men altså, vi har egentlig sådan, han kan godt lide at gå ned og skyde i kælderen indendørs i Vejle, og det bryder jeg mig faktisk ikke ret meget om, og det ved jeg skal til nu. Men det er måske også fordi, jeg synes ikke, at langbuen det er en indendørs bue. Jeg synes ikke, det er på den måde sådan rigtig den skive bue. Jeg brænder for 3D, og jeg elsker at komme ud og gå. Det er det, der kan få mig ud. Der er ikke ret meget, der kan få mig ud, men buen, den kan få mig ud. Leila, nu er det jo heller ikke, jeg tror ikke, det er nogen hemmelighed, men vi har ikke set din mand her på skærmen endnu. Han er lidt mere forsigtig og ikke så udadgående, undgår kameraet. Men I skyder jo også sammen som par. Ja, altså da jeg startede, der var min store motivation for det første, jeg kommer jo fra kickboxing, 20 år karriere med psyko meget konkurrence, og så skulle Thomas også, vi skulle give lidt ned, og over en sport, som ikke skulle handle så meget om konkurrence. Og da jeg startede, så var det der med at gå tur i skoven med min storebror især. Og det var bare mega fedt, og det blev vi hurtigt bidt af, men vi røg også hurtigt over i konkurrencemode igen. Og når vi sidder og snakker om det her, så skal der ikke være nogen hemmelighed. Det er da min, altså lige så meget som jeg kan blive ramt i at stå i det her pres og nervøsitet og sådan noget, lige så meget, så er det mit drive i den her sport. Det er faktisk konkurrencerne. Og jeg har ligesom dig med det mega dejligt, man tager ud og går rundt i skoven og har en mega fed dag og får skudt en masse gode pile. Men primært gør jeg det faktisk nok, fordi jeg elsker at komme ud og udfordre mig selv i de her konkurrencer. Så ja.
Så selvom du skulle give lidt ned, så... Ja, det tog jo ikke lang tid før, at jeg var tilbage på vognen. Nej. Og Rikke, hvad er det, der gør, at du sætter dig i bilen og kører afsted til træning den ene gang efter den anden? Jamen, det er en blanding af, at det er fedt at skyde med bue, og så er det sammenholdet, og det er sådan set lidt ligegyldigt, om det er den ene eller den anden klub. Det er søde mennesker, det er hyggeligt samvær, også selvom at det et eller andet sted er en egoistisk sport. Men det er hyggeligt, det er fedt, det er sjovt. Og hvis der nu sidder nogle kvinder derude, eller halvvoksne piger, på landshold kan man jo egentlig være med som 17-18-årige, vi har ikke sådan en skarp grænse. Hvad skal man så gøre? Altså hvis man hører det her, måske bare kun lige har lavet en lille smule hyggeskydning, eller lige har startet i en klub et eller andet sted, og har prøvet en klubuge og sådan noget der. Hvad er vejen? Altså hvordan griber man det an, for ligesom at tage det fra, at man starter, og så til at komme til sådan et eller andet vist niveau? Har du en idé til det, Karen? Jamen altså, hvis det var sådan, at jeg bare rigtig godt kunne tænke, der har været det, der hedder Buernes Dag for eksempel, og hvor at folk jo så kan se det måske i avisen, og så kommer de lige ud og får lov til at prøve at gå rundt og trække en bue på nogle dyr. Og jeg er lige ved at sige, at hvis det er sådan, at du kan lide det, så ved du det med det samme. Du kan mærke, at det her, det er noget, du har lyst til at gøre igen. Og så er du skal tage fat i den her bueklub, og så skal du melde dig ind i den, og så skal du begynde at skyde. Og hvis så, at du synes, at det kunne være sjovt at komme med til et stævne, så er det der, du begynder at møde folk. Og så er det, du får det her sociale netværk, som der også er i den her verden. Fordi den er ret unik, men det er jo bare en nichesport, så den er ikke så udtalt. Den er ikke så omtalt jo. Altså. Så det er sådan noget som Buernes Dag kan godt få folk til at... Jeg har jo... Thomas og jeg var frivillig til skole-OL til finalerne over i København, og der tænkte jeg i hvert fald meget over, at det kunne være fedt, hvis man på en eller anden måde også kunne brede det lidt ud fra skiveskydning også til en eller anden form for 3D. Jeg ved ikke, hvordan det skulle lade sig gøre, men 3D tiltrækker helt klart et andet publikum end skive, og at det at kunne begge dele, så er en kæmpe fordel. Det er ikke det samme som, at man brænder lige så meget for begge dele. Og så er jeg ansat i fritidsafdelingen i Kolding, og der har min kollega noget, der hedder tryout for alle nye studerende, og der fik vi SIF med, Christiansfeld Idrætsforening, som har bueskydning, og der kommer de nye studerende til byen, og så kommer de ned, og aftalen er egentlig, at de skal ned til Bjørn og lære at skyde med bue, og når de så har lært at skyde med bue, efter nogle gange, så skal de med at gå deres 3D, de har jo den her lille bane ud foran, så skal de med at gå noget 3D. Og jeg tror faktisk, det er noget af det, der rundt i kommuner kan være med til at fange en hele den der målgruppe af studerende og unge. Ja. Og så tænker jeg, at hvis man på sigt kunne få gjort meget mere opmærksomhed omkring i forhold til 3D-skydning, det er sådan set lige meget hvilken buetype, men også som familiesport, det her med, at man er ude i skoven i nogle timer med hele familien, og alle kan være med på det niveau, og det de nu skyder med sig. Det kunne være fedt. Hvis man så kommer der og har trænet lidt i en klub, og så tager man det farlige skridt i gåseøjne og melder sig til et stævne, og man kommer med til et 3D-stævne, og man så kommer til at gå i patrulje med dig, Rikke. Så skal man passe på, for jeg spiser børn. Hvad vil man opleve? Vil man opleve, at eliteskytterne, de er sådan meget reserveret og hoverende, og det er sådan lidt snobbe, og hvad vil du her? Eller hvad er det, der sker lidt, som det er unikke i dansk bueskydning? Jamen. Det er jo, at patruljerne bliver sat sammen på tværs af aldersklasser og niveau. Så i princippet, hvis man var helt ny, så kan man jo i princippet komme til at gå sammen med en verdensmester. Det kan man sagtens. Hvordan løber det af sig i sådan en patrulje der, hvis man er helt ny? Jamen, det er sådan set ligegyldigt, om du er helt ny eller om du er garvet, men man bliver sat en 3-5 mennesker sammen, og så går man den der runde i skoven, og man får at vide, hvordan man gør, man bliver hjulpet, man snakker hyggeligt sammen. Man kan have gået en hel dag med 5-6 timer med nogen, uden at vide, hvad de laver. For det er ikke det, vi snakker om. Vi snakker lidt om skoven, vi snakker om skydningen. Men man bliver taget hånd om. Man føler sig, at man er på... Altså man er lige, uanset niveauet jo.
Ja, altså jeg kan stadigvæk huske, da jeg var ude først, og gik med Tanja og Stine og Karin og alle de her gamle, jeg har altså også Karin på Sverige. Ja. Altså jeg blev simpelthen taget så godt imod, og jeg kan huske, da Thomas og jeg kom hjem fra de første, det var jo sådan helt høj over, at folk var bare så gigasøde, og det var bare en mega fed oplevelse. Altså der var slet ikke det her hierarki, eller sådan oplevede vi det i hvert fald ikke som nye skytter. Jeg vil også sige, de første stævner, jeg var til, i hvert fald hele det første år, jamen der skød jeg med min begynderbue, en bue til 700 kroner. Og den har jeg da taget medaljer med. Så det er ikke fordi, man behøver at gå ud og investere i dyrt udstyr. Men når man skal, så husk, man skal have en Omega. Der var lige et shout-out fra en bueproducent der. Er det tilfældigvis den, du skyder med så? Ja. Rikke, hvad for en bueproducent skyder du med? Jamen, jeg har UKB'en, og jeg har... Det er en White Feather håndsektion, jeg har nu. Ja, okay. Jeg skyder med en Timberpoint. Og det er virkelig en fantastisk bue. Det er også en sådan lidt tung bue. Folk de bliver faktisk lidt forskrækket, når de lige måske har ved den. Men der er god stabilitet i den. Så ja, den er jeg meget glad for. Og Ellie, hvad skyder du med? Jeg skyder med White Feather håndtag og UKB'en. Men så kan vi slutte af med, hvad David skyder med af lange bue. Ja, jeg skyder også med en Omega. Sådan. Men jeg har også en Timberpoint. Så jeg er lidt i to lejre der. Men tak fordi I ville være med. Og lige få en lille snak om at være kvinde i bueskydning, og hvordan man oplever det, og man oplever nogen sådan ligesom chikane, fordi man bevæger sig ind i en mandeverden. Og så er der jo hele det her. Det er bare fedt. Hele det her hold. Oplever I, lige her på faldrebet, når du nu bringer det op, oplever I det, at I er noget andet end de 10 mænd, når I er en del af det her hold? Ja, vi er kvinder. Ja. Men bortset fra det, nej, vi er et hold. Ja. Det har ikke noget med køn at gøre. Nej. Godt. Tak fordi I ville være med, og jeg håber også, I har synes det har været til at holde ud og sidde der og svare på spørgsmål. Det var ikke tvang, men det var kraftig overtagelse for, at I skulle være med. Så tak for det, og så runder vi af her. Selv tak. Selv tak.